bam, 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 bam. Ja, det er så Tyge nede fra kælderen. Ja, det er Tyge nede fra kælderen altså. Jamen, nu har jeg fået fat i min gamle spolebåndoptager her, og jeg vil jo gerne demonstrere, hvad den kan i forhold til sådan en iPad. Disse iPads, det er noget farligt noget. Ja, vi skal jo have indspillet en sang, og der tager vi udgangspunkt i den gode gamle danske sang, Kom tilbage til mig. Ja, og den er jo dejlig. Og nu tænder jeg båndoptageren og sætter den til at optage, og så skal vi til at synge. Er vi klar? Ja, så tænder jeg. Skal vi til at... Ja, så synger vi. Ja. Kom tilbage til mig, jeg elsker kun dig, ja. Ja, ja, så er det jeres tur. Nu siger jeg 1, 2, 3, syng. Ja, så syng dog for helvede. Ja, tak, det var fint. Ja, og når jeg klipper alle delene sammen, så kommer det til at lyde sådan her. Dejlig stemme. Jeg lægger lige lidt rumklang på forresten. Ja, sådan her. Nu. Kom til